Hej, det er Patricia Højbo. Vejret, det er mega dejligt i dag, så jeg har lige lavet, jeg lever livet farligt, så jeg har simpelthen ladt døren stå åben, så der er fuglekvidder og måske en enkelt bil, hvis du undrer dig over larmen. I dag, der skal vi snakke om forhøjet blodtryk. Rigtig, rigtig, rigtig mange døjer med forhøjet blodtryk. Men hvad kommer det af? Og hvorfor der kom lige en hund også. Og hvorfor er det, at vi så mange af os døjer med det? Min erfaring er, at for højt blodtryk, det simpelthen kommer af insulinresistens. Vi har jo snakket om før i forhold til, når det er, at man lever, som de fleste gør, med alt for mange kulhydrater, så kan vi udvikle forskellige former for insulinresistens, som også er type 2 diabetes. Når det er, at vi spiser sådan, som vi gjorde før, og får for mange kulhydrater, og for højt blodsukker, og for meget insulin, og til sidst så holder de her receptorer op med at virke, så er der altså nogle konsekvenser, udover at vi bare bliver tykke, især på maven og på ryggen og så videre. Mange, der har forhøjet blodtryk, har også det, vi kalder, hvad hedder det på dansk? Altså international, jo. Det hedder metabolic syndrome. Metabolisk syndrom hedder det jo nok på dansk. Og når det er, at vi for at diabetes både type 1 og type 2, så bliver vi anbefalet at tage blodtrykssænkende medicin for at beskytte vores nyrer. Og hvis man læser om forhøjet blodtryk, så står der, at det kommer af det der metabolisk syndrom. Men der står også, at konsekvensen af sådan noget som diabetes er forhøjet blodtryk. Men omvendt står der også, at konsekvensen af forhøjet blodtryk er diabetes. Så det er jo sådan lidt en... Jeg ved, om der egentlig er nogen, der ved, hvorfor det kommer. Min erfaring siger mig, at når det er, at vi har forhøjet blodtryk, så er det fordi, at vores blodårer bliver stive, og det gør, at vi binder natrium. Og du har nok hørt mig snakke om, at der findes noget, der hedder natrium-kaliumpumpen, som går som sådan en vippe. Så faktisk, når vi blev anbefalet, at vi ikke må spise salt, når det er, at vi har for højt blodtryk. Men min erfaring siger mig, at det faktisk ikke er for meget salt. Det er for lidt kalium. Og du ved jo nok godt, hvor stor en sukker jeg er for kalium, fordi det er så overset, og det er så ekstremt vigtigt. Og især i ketosen er det virkelig, virkelig vigtigt. Og vi har, i den her natrium-kalium-pumpe, der vil det sige, at når salt er høj, er kalium lav. Og når kalium er lav, når salt er høj, er kalium lav. Og når kalium er høj, er salt lav. Eller natrium. Så i stedet for at behandle forhøjet blodtryk med blodtryksmedicin, eller, jeg er jo ikke læge, jeg piller jo ikke med det, men det er jo selvfølgelig et forsøg værd at sætte kalium op, i stedet for os og måske at holde igen med salt. Vi har behov for 4700 mg hver i eneste dag af kalium. Det er mega vigtigt, og det svarer til 10 store håndfulde salat. Og her snakker vi ikke iceberg. Altså groft grovgrøntsager. Og det er ikke sikkert, at du får det, og derfor er det jo et mega hit at tage et tilskud. Du skal bare være sikker på, at det er citrat. Det var alt for den her gang. Vi ses.
Hej.